Vi er en tur helt nede på Sydlolland, nærmere bestemt i en lille by ved navn Tågerup, hvor vi blandt andet har den store kirke med de flotte kalkmalerier liggende. Og i den kirke foregik der noget usædvanligt lørdag den 19. august, for her havde Ellen Fyrst og Martin Hilstrup valgt at blive viet. Martin er indblandet i noget, er der som regel fest og farver over det hele. Således også denne gang, hvor gæsterne var indbudt til en lille grillhygge kom sammen fredag aften, hvor et af indslagene var et afrikansk band. De stod så for den første underholdning. Så var alle oplagte til lidt fodbold, hvor gæsterne lørdag formiddag dystede i det fine vejr om æren og lidt præmier. Efterhånden indfandt gæsterne sig, og Ljungholm Gods, hvor festen skulle holdes, var så småt ved at tage den form, som godset skulle have resten af dagen. Martin Hilstrup er 37 år og oddssætter hos Danske Spil. Han vil især være kendt for sin fremragende indsats på futsalfronten. Han er ganske enkelt manden bag futsalens fremgang i alle aldre og af begge køn, og især i Nordsjælland. Ellen, som nu hedder Hilstrup Aarhus, arbejder som socialrådgiver i Malmø. Hun har i øvrigt haft et enkelt seminar i Uganda for et par år siden. De to blev så smedet i de usynlige lænker ved en fin højtidelighed i Tågerup Kirke. Det var som en med brudepiger og det hele. Efter vielsen stod den på reception om middag, og så blev det til en forrygende fest med mange taler og strålende humør. Vi på fjordbold.dk ønsker også tillykke herfra og alt godt i de kommende år.